Hej, og velkommen til Simple One. Jeg har et 10-tommer splash her fra Anatolians Motion-serie, som jo er den her klassisk, tyrkiske, fulddrejede bækkenserie med en god harmoning, det vil sige også god kompleksitet og overtone og så videre. Det her splash, det er sådan ret, det er de fleste splashbæk nu, men det er sådan relativt tyndt, 234 gram. Ikke desto mindre, så har jeg sådan fornemmelsen, at jeg slår på det, at det er ikke rent papir at slå ind i. Altså, der er sådan lidt den her klokkede splash-lyd. Ikke nogen pussy pitch bends eller noget. En meget sådan ren, klassisk, tør, lidt mellemtonagtig splash-lyd. Jeg prøver lige klokken en gang. Og så meget typisk, så fremprovokerer det sådan lidt mere asiatisk klingende lyd, men det er anelse pitch bend på. Men et fedt, tørt, vil jeg sige, splashbækken, og du kan købe præcis det her splashbækken på Super One. Her kommer en demo.